Jeg er på besøg i Hundslund, hvor Odder Kommune har to udstykninger, hvor der er villagrunden til salg. Og Hundslund er et velfungerende lokalsamfund med ca. 600 indbyggere, som har en mulighed for dagligvareindkøb. Der er kollektiv trafik til Odder og Horsens. Rigt foreningsliv, hvor man kan deltage i rigtig mange ting. Og så er der landsbyordning, hvor der er dagpleje og børnehave og skole op til 6. klasse. Så på mange måder der er der stærkt fællesskab og sammenhold i Hundslund, og et rigtig attraktivt sted at bosætte sig som børnefamilie. Som man kan se her optagelser, så ligger Hundslund i et utroligt skønt naturområde med Sondrup Bakker blandt andet og havet til sig på. Jeg er sikker på, at du vil ikke fortryde, hvis du vælger at købe en villagrund i Hundslund.